Du skal lige se en. Du skal jeg filmer. Du skal ikke se noget til mig, så jeg kan kigge på dig hjemme i Sverige. Hej Marlem, de er det cool. Nej. Nu du skal se lidt mere glad ud. Nej, på rigtigt. Nej. Ja. Say hi to camera. Hej. Anna, I need to know you love me. Stick in a box. You. Selve. Still filming? Yeah. I just in my pants when I see Marlon. Oh, so she's hot, and she's a single lady, and single ladies makes me just in my pants.